I Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Amen. For Herre Jesu Kristi nåde, Gud Faders kærlighed, Helligåndens samfund, være med jer. Amen. Mass today is in Danish. Vi er samlet her for at tilbede Gud, vor Far, men bringer ham Jesu Kristi fuldkommende offer, som forsoner os med ham. Nu går videre og lad os øjeblik i stilhed bede Jesus om barmhjertighed, om tilgivelse, så vi ved rensind og hjerter kan bringe Gud Far det fuldkommende offer. Lad os nu bekende vores syndighed, erkende vores behov for Jesu Kristi barmhjertighed. Jeg bekender for Gud, den almægtige, og for jer, mine brødre og søstre, at jeg ofte undladt det gode, eller gjort det onde. Jeg har syndet i tanker, ord og gerning, ved min store skyld. Derfor beder jeg den hellige Jomfru Maria, alle engle og helgener, og jer, mine brødre og søstre, at bede for mig til Herren vor Gud. Og den almægtige Gud forbarmer sig over os, forlader os vores synder, og fører os til det evige liv. Amen. Herre, forbarm dig. Kristus, forbarm dig. Herre, forbarm dig. Lad os bede. Herre, alle gode gaver kommer fra dig. Giv os din ånd, så vi erkender, hvad det er ret. Og med din hjælp handler det efter. Ved Herre Jesus Kristus, din søn, som lever og råder med dig i Helligåndens enhed, en Gud for evighed til evighed. Læsning af første kongebog. I de dage kom profeten Elias til Guds bjerg Horeb. Der gik han ind i en hule og overnattede. Der lød Herrens ord til ham: Gå ud og stil dig på bjerget for Herrens åsyn. Og se, Herren gik forbi, og et stort og stærkt vejr, der sønderrev bjerge og sprængte klipper, gik foran Herren. Men Herren var ikke i vejret. Efter vejret kom der et jordskælv, men Herren var ikke i jordskælvet. Efter jordskælvet kom der ild, men Herren var ikke i ilden. Men efter ilden kom der en stille, sagte susen. Og da Elias hørte den, hyldede han sit hoved i sin kappe og gik ud og stillede sig ved indgangen til hulen og se, en røst lød til ham: Hvad er du her efter, Elias? Og han svarede: Jeg har været fuld af nidkærhed for Herren, herskares Gud, fordi israelitterne har forladt din pagt. Dine aldre har de nedbrugt, og dine profeter har de slået ihjel med sværd. Jeg alene er tilbage, og nu står de mig efter livet. Der sagde Herren til ham: Vend tilbage af den vej du kom, og gå til ørkenen ved Damaskus. Gå så hen og sælg Hazael til konge over Aram. Sælg Jehu, Nimshis søn, til konge over Israel. Og sælg Elisa, Shafas søn, fra Abel Mehola, til profet i dit sted. Dette er Guds ord. Gud skal tak for lov. Herren er mit lys og min frelse. Herre, hør mit råb, vær nådig og svar mig. Jeg mindes, du sagde, søg mit åsyn. Herre er mit lys og min frelse. Dit åsyn søger jeg, Herre. Skjul ikke dit åsyn for mig. Bortstød ikke din tjener i vrede. Du er min hjælp. Herre er mit lys og min frelse. Havde jeg ikke troet, at jeg skulle skue Herrens godhed i de levendes land. Bi på Herren, fat mod, dit hjerte vær stærkt, ja, bi på Herren.
Herren er mit lys og min frelse. I skinner som himmellys i verden, mens I holder fast ved livets ord. Herren være med jer. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. På den tid sagde Jesus til sine disciple, I har hørt, at der er sagt, du må ikke bedrive hår. Men jeg siger jer, at enhver, som ser på en andens hustru, så han begærer hende, allerede bedrivet hår, hvis han er i sit hjerte. Men hvis dit højre øje forarver dig, så riv det ud og kast det fra dig. Det er bedre for dig at miste et af dine lemmer, end at hele dit legeme skal kastes i helvede. Og hvis din højre hånd forarver dig, så hug den af og kast den fra dig. Det er bedre for dig at miste et af dine lemmer, end at hele dit legeme kommer i helvede. Der er sagt, den som skiller sig fra sin hustru, skal give hende et skilsmissebrev. Men jeg siger jer, at enhver, som skiller sig fra sin hustru af en anden grund end utugt, han bliver årsag til, at det bedrives hård mod hende. Og den, der gifter sig med en fraskilt kvinde, han bedriver hård. Og dette er vor Herre Jesu Kristi glædelige budskab. Priset være du, Kristus. I will preach a little bit in English. I presume most of you might understand English rather than Danish. We must be aware of the fact, every time we are at Holy Mass, we are in heaven. We are together, all the angels and saints in heaven, around God's holy altar to worship Him. And also, at Holy Mass, we hear the Father speak to us through the Holy Word we have just heard from the Scriptures. As we hear Jesus speak to us, God Himself speak to us, He speaks very harsh words. Very harsh words. He is saying, never let anything keep you away from coming to me. If something keeps you away from coming to me, throw it out. Get rid of it. He's in the picture of cutting your hand off or you're pulling out your eye. But this is a way of saying how serious it is to be in everything we do and say and speak. We do it for one purpose only, to come home to the Father in heaven. No other purpose. All of our life consists of this one purpose, to come home to the Father in heaven. We only can do so by surrendering ourselves totally entirely to His Son, Jesus Christ, through the intercession of our dear Mother, Mary. Let us never forget who we are. We are God's precious people. We are the ones He loves. And He asks us constantly to let Him love us. To love and love us. He sends us a Holy Mother many times to us to call us back to our senses, to tell us time and time again, please, please let me love you. Come back to me. Give up everything on this earth and keep yourself to me. I am your God. There is no other. So we simply say to our Lord Jesus Christ during this Holy Mass right now, Lord, I surrender myself to you. I give up all sin. And through the power of your Holy Spirit, I will be a holy person.
Let os rise, and let os nu stå op og bringe vores forbønner frem for Gud, vor kære far. Gud far, vi takker og priser dig for de ord, du giver os i dag. Ved profeten Elias, og ved kong David, og ved evangelisten Matthæus. Du er vor kære far. Du sendte os den enbårne søn, som blev født af Jomfru Maria, Jesus Kristus. Ved ham er vi nu blevet gjort til dine sønner og døtre. Vi beder nu med tillid, at du bønhører os. Og Gud far, følg vores hjerter med taksigelser over den fantastiske kendsgerning, at du har skabt os for har os hos dig i himlen i al evighed. Styrk vores tro på din søn Jesus Kristus og hans hellige katolske kirker, så vi på enhver måde kan virkelig vandre mere og mere som dit hellige folk. Derom beder vi. Kære far, vi beder også for de mennesker, vi har i vores hjerter. Er det mange mennesker, vi tager med os her til Fatima? Velsign dem på enhver måde, og hjælp også dem, som trænger til at blive helbredt, både fysisk og psykisk, og styrk enhver person i deres tro. Derom beder vi. Og jeg beder også for sand fred i verden, en fred, som kun kan komme, når en enkelt person overgiver sig til din søn Jesus Kristus, som jo er fredens fyrster. Derom beder vi. Vi bringer nu vores egen personlige anliggender frem for Gud, vor kære far. Tak, far, at du bønhører os ved Jesus Kristus, vor Herre. Amen.
Foren jer med mig bøn, at vor forgave må blive Guds til behag. Herren modtage offret af dine hænder, til pris og ære for hans navn, og til gavn for os og hele hans hellige kirke. Amen. Herre, se nåde til vores tjenester, så at de gaver, vi frembærer, må blive dig til behag, og tjene dig til vækst i kærlighed. Ved Kristus, vor Herre. Amen. Herren være med jer. Og med din ånd, Opløft jeres hjerter. vort hjerte er hos Herren. Lad os takke Herren, vor Gud. Det er værdigt og ret. Sandelig, det er værdigt og ret, rigtigt og til vor frelse, at vi altid og overalt takker dig, Herre, Hellige Fader, almægtig evige Gud. Ved elskede sønnen skabte du mennesket, og genskabte dig i din store godhed. Derfor tjener hele skabningen dig med retter. Alle de forlyster lovpriser dig på værdig måde, og dine hellige velsigne dig af et hjerte. Derfor lovsynger også vi dig med alle engle, i det vi jubler bekender, og uden ophører siger, Hellig, hellig, hellig er Herren, herskernes Gud. Himmel og jord er opfyldt af din herlighed. Hosanna i det høje. Velsignet være han, som kommer i Herrens navn. Hosanna i det høje. Herre, du er i sandhed hellig, og det er mit retter, at alle dine skabninger priser dig. For ved din søn, vor Herre Jesus Kristus, og ved Helligåndens kraft, giver du liv og hellighed til alle ting. Aldrig hører du op med at samle dig et folk, som fra solens opgang til dets nedgang kan frembære det rene offer, dit navn til ære. Så bed jeg dig ydmygt, Herre, at du ved din ånd vil hælde disse gaver, som vi frembærer for dig. Gør dem til den søns, vor Herre Jesus Kristi legeme og blod, han som bød os fejre dette mysterium. For i den nat, da han blev forrådt, tog han brødet, fremsagde takkerbønnen, udtalte velsignelsen, brød det, rakte det til sine disciple og sagde, tag det og spis, alle der er. Dette er mit legeme, som hengives for jer. Lige så tog han efter måltidet kalken, fremsagde takkerbønnen, udtalte velsignelsen, rakte kalken til sine disciple og sagde, tag den og drik af det der er. Dette er kalken med mit blod, den nye evige pagts blod, som udgydes for jer og for mange til syndernes forladelse. Dette skal I gøre til min ihukommelse. Troens mysterium. Herre, vi forkynder din død, vi priser din opstandelse, indtil du kommer i herlighed. Derfor fejrer vi, Fader, minder om din søns frelsebringende lidelse, hans underfulde opstandelse og himmelfart, og mens vi forventer hans genkomst, bringer vi dig med tak, dette levende og hellige offer. Vi beder dig, tag nåde imod din kirkes gaver, og se i den det offer, som du tog imod til forsoning. Lad os, som skal mættes med din søns legeme og blod, opfyldes af hans hellige ånd, og blive et legeme og en ånd i Kristus. Lad os for evigt tilhøre dig ved din søn. Giv os overlås ved din udvalgte, den hellige Guds mor, Jomfru Maria, den særlige Josef, hendes brudgom, din hellige præst og martyrer og alle dine helgener. Ved deres forbøn håber vi tillidsfuldt på din hjælp. Herre, lad dette forsoningsoffer blive til fred og frelse for verden. For din kirke på din pilgrimsgang på jorden. Styrk den i tro og kærlighed, i fællesskab med din tjener, for pave Frans og biskop José, alle biskopper, alle præster og diakoner, ja, hele dit ejendomsfolk. Vis dig noget imod den familie, som det her samlet om dig. Kærlige Fader, vi beder dig,
Foren dine børn, som er spredt over hele jorden. Vi beder dig for vores afdøde brødre og søstre, for alle, som er gået bort herfra i din fred. Før dem nådigt ind i det rige, hvor også vi håber, en gang sammen med dem, evigt at frydes over din herlighed, ved Kristus vor Herre, ved hvem det skænker verden alle dine gode gaver. Ved ham, og med ham og i ham, det kommer dig, Gud, Fader, den almægtige, i Helligåndens enhed, al herlighed og ære, fra evighed til evighed. Amen. Til frelse har Herren lært os at bede og givet os lov til at sige, og vi siger nu med frimodighed, Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, kommer dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelser, men fri os fra de onde. Ja, fri os, beder vi dig, Herre, alt, hvad der er ondt. Og giv os fred i vores dage, så vi ved din miskundhed altid må være fri fra synd og trygge i alle trængsler, i forventning om det særlige håb, over vor frelses Jesu Kristi kommer. I dit er riget og magten og æren i evighed. Herre Jesus Kristus, du har sagt til dine apostle, fred efterlader jeg jer, men fred giver jeg jer. Sikker på vores synder, men på din kirkes tro, og før den efter din vilje til fuldkommen enhed og fred, du som lever og råder Gud i al evighed. Amen. Herrens fred være altid med jer, Og med din ånd. og lad os vise en anden tegn på Jesu Kristi fred. Guds lam, du som borttager verdens synder, forbarm dig over os. Guds lam, du som borttager verdens synder, forbarm dig over os. Guds lam, du som borttager verdens synder, giv os fred. Se, Jesus Kristus, Guds lam, som borttager verdens synd. Særlig er de, som er indbudt til lammets bord. Herre, jeg er ikke værdig til, at du går ind under mit tag, men sig kun et ord, så bliver min sjæl helbredt. Herren er min klipper, min bor, min befrier, min Gud, hvortil jeg tyr.
13. Maria kære moder. Lad os bede. Herre, lad din helbredende nåde virke i os. Fri os fra alt det forkerte, og før os ad dine veje ved Kristus Jesus, vor Herre. Amen. Herren være med jer, og den almægtige Gud velsigne jer. Fader, Søn og Helligånd. Amen. Gå herfra, fyldt med Kristi glæde og fred. Gud ske tak og lov.